Vi valgte en dolterrasse, fordi vi havde behov for at få noget mere plads på vores terrasse her mod fjordsiden. Der var kun en lille smule overdækket terrasse. Så havde vi hørt om dolterrasser, og som at det skulle være til at finde ud af, selv for folk, der måske ikke lige var verdensmester i at være håndværker. Det at have en terrasse, det betyder meget for os, og det giver os en god mulighed for at kan lave aktiviteter ind og ud og kan hygge os på forskellige vis, forstået på den måde, at det er rart at komme ud og spise, det er rart at stå ud og grille, det er rart at få sted at sende ungerne hen, når de skal ud og stresse en lille smule af, så kan de komme ud og stå og hoppe lidt ud på terrassen. Vi har kigget på forskellige muligheder her, også om selv at konstruere noget eller få nogle håndværkere til at gøre det, men dels på pris og på hvad det vil tage tid, så var det sådan ligesom det mest oplagte emne der. En fordel ved den her løsning var, at vi selv fik, kan man sige, en indflydelse på, hvordan det skulle være, og vi kunne nyde godt af, at der var nogle modulopbygninger, som man kunne bruge, og så kunne vi endda derudover få kombineret det, at vi havde en eksisterende terrasse med en modulløsning, som jeg egentlig synes er blevet integreret godt sammen i hele bygningen. Da først vi var i gang, og vi passede højden til sig og niveauerne fra den gamle terrasse til den nye, de passede sammen, så gik det rigtig fint. Det at samle min terrasse med min far var en fin oplevelse, og det gik sådan til rigtig fint, og det er hyggeligt nok at få lavet nogle ting sammen og få set lidt om, hvordan man kan gøre ting. Og det var ikke så svært her i det her tilfælde, kan man sige, fordi at det var bare at gå frem efter manualen og videoen, så kunne selv jeg forstå det også. Jamen, det er dejligt at få et ekstra rum. Altså, nu har vi 30 kvadratmeter herude, som vi kan bruge sådan på kryds og tværs efter, hvordan vejr og muligheder de er der, så det giver gode muligheder. Jamen, jeg synes, man skal bare gå i gang med det, fordi så svært er det trods alt heller ikke, når selv sådan en kontormus han kan få ting til at lykkes med lidt hjælp, så kan det lade sig gøre. Så skal man selvfølgelig sørge for at få tænkt ind, hvordan man har tænkt sig, at den skal se ud bagefter, og også hvad der skal være på terrassen, så man får fundet en størrelse, der passer godt dertil, så man kan have de forskellige ting, man gerne vil have.